driver et galleri i København, men vil gerne åbne et i Paris og i New York. Du drømmer om at bygge et højt hus langt ude i skoven, så du kan sidde på taget og kigge ud over trækronerne. Et sted, hvor du kan se verden i et andet perspektiv. Lidt ligesom at flyve, eller se en rigtig god udstilling. Fra en af faren rejsende til en anden.